Kunstnere er altid i den klemme, at øh, de laver noget, som øh, selvom kunst er utrolig vigtigt, ikke sådan umiddelbart er specielt nyttigt. Derfor så øh, øh, kan man se gennem historien, at kunstnere altid har skulle i deres egen nødvendighed og deres øh, faglighed. Og det bliver sådan en kompliceret ligning mellem kunstneren som håndværker og kunstneren som åndsmenneske. menneske. Øh, i, det er I hvert fald sådan, især fra Renæssancen af, at det er det her forhold, som øh, bliver udtalt. Og øh, 1800-tallet er jo højsæson for genier, så det er også et tidspunkt, hvor man begynder at øh, forholde sig til det igen. Det er så også derfor, at kunstnere samtidig kommer til at virke sig selvhøjtidelige. Men det er, det er en pest, men det er nødvendigt. Altså, hvornår så er du sidst til bords med en advokat, eller en læge, eller en ingeniør, øh, og fortalte dem alt om deres fag? Synes du selv? Nej, det gjorde du ikke, vel? Men det gjorde du sidst, du sad til bords med en kunstner. Det øh, leder mig også videre til Konstantin Hansens øh, billede af en gruppe danske kunstnere i Rom.